Så lad os prøve et lille eksperiment, okay? Før vi gik i gang, der bad jeg om at tænke på en begivenhed fra 2016. Og du har ikke fortalt det til mig, du har heller ikke fortalt det til nogen andre. Nej. Godt. Så jeg vil forsøge at hive det ud af hovedet på dig. Så det er en begivenhed fra 2016, så langt, så godt. Men jeg vil gerne have til at fokusere på, om det her det er en begivenhed i Danmark, eller det er uden for Danmark. Lad være med at sige noget højt, men bare tænk, om det er i Danmark, eller det udspiller sig uden... Ja, det er uden for Danmark, korrekt? Yes, okay. Det er korrekt. Godt. Så bare for folk, der tror, at du bare bekræfter, hvad jeg siger, så vil jeg gerne have dig til at lukke øjnene en gang. Så luk øjnene her en gang. Tænk på specifikt, hvilket land det her det foregår i. Hvor så udspiller den her begivenhed sig henne? Tænk på, hvilket land det her. Okay, sig det igen. Okay. Yes. Så jeg håber, at så mange som muligt kan se det her. Det er mit bud, hvis vi er nogen i nærheden. Ja, vi er stadigvæk i opvarmningsfasen. Åbn øjnene igen, Pernille. Højt og tydeligt, så alle kan høre det herinde. Hvor udspiller den her begivenhed sig henne? Frankrig. I Frankrig? Yes. Nej. Så langt, så godt. Okay. Lad os tage det et lille skridt nærmere. Den her gang vil jeg gerne have dig til at lukke øjnene igen og fokusere på hele begivenheden, ligesom i sin helhed. Så tænk på begivenheden med lukket øjne en gang til. Okay, så luk øjnene nu. Det jeg gerne vil have dig... Okay, lad være med at give mig noget her, men det er ligesom om jeg fornemmer, at der er et navn herinde, der er på en eller anden måde forbundet med den her begivenhed. Forestil dig, du kan høre det navn klart og tydeligt ind i dit hoved, så det bliver mere sådan... Okay... Så det er lidt interessant, det her. Så jeg har noget med det her. Jeg håber, I kan se nogenlunde, hvad der står her. Jeg har det her, men jeg har selvfølgelig også det med at knytte sig til noget, som er sådan lidt sport af en slags. Jeg vil sige, det kunne være... Yes, Pernille, jeg vil gerne have dig til at åbne øjnene igen. Højt og tydeligt, så alle kan høre det. Jeg havde noget her, et navn, og jeg har også en begivenhed, som jeg tænker, den knytter sig til. Vil du højt og tydeligt sige, hvad er det for en begivenhed, du tænker på? Tour de France og Chris Froome, der vinder. Så Tour de France, og mine damer og herrer, selvfølgelig også Chris Froome.